Hej og velkommen til dette seminaret om polycystisk ovariesyndrom. Polycystisk ovariesyndrom, PCOS, rammer 5-10% av alle kvinner i verden. Og det gis ofte upresise diagnoser og varierende behandling av syndromet. Jeg arbeider til daglig i den internasjonale organisasjonen Make Mothers Matter, som arbeider for mødres rettigheter i EU, FN og UNESCO. Prosjektet SPIOMET for Health er finansiert av EU Horizon 2020 forsknings-innovasjonsprogram, og min rolle i dette prosjektet er å involvere og støtte pasienter med PCOS og kommunisere og formidle informasjonen om rettigheter om PCOS og om resultater av prosjektet. Make Mothers Matter har vært en del av prosjektet siden april 2021. I løpet av dette seminaret vil jeg guide dere lyttere gjennom grunnleggende sannheter og myter omkring PCOS. Og i tillegg vil jeg gi et innsikt i de seneste fremskritt innenfor behandling. Jeg håper at dette kan gi dere en mulighet til å få en innsikt i det spennende prosjektet SPIOMET for Health, og i tillegg at det kan gi en mulighet for dere å få høre om hvordan det kan forbedre kvinners helbred ved PCOS. Dersom deltakerne eller lytterne har spørsmål som de ønsker å stille, kan dette skrives i chatten. Jeg har valgt i dette panelet å dele det i to deler. Der den første delen skal omhandle en presentasjon av PCOS og om SPIOMET for Health, mens den andre skal være en rundbordssamtale om PCOS. Så den første delen av seminaret skal bli ledet av professor og overlege i gynekologi Pernille Ravn fra Odense universitetshospital, som også er en dansk koordinator av prosjektet. Og i tillegg skal vi høre fra spesiallege i gynekologi Camilla Palm, som også er fra Odense universitetssykehus hospital, og er også en dansk koordinator av prosjektet. Da setter jeg over til Da kan dere starte presentasjonen. Takk. Tusind tak. Som sagt er mit navn Pernille Ravn, og jeg kommer fra Odense. Og I kan høre, vi har lavet sådan en joint venture, altså en sammenslutning af både danske og norske indlægsholdere. Så jeg forsøger at tale langsomt, sagte, så at mit danske forstås så godt som muligt for alle. Og igen, I kan se, at der er en chatfunktion, så der er mulighed for, at I kan stille supplerende spørgsmål om polycystisk ovariesyndrom og om projektet, når jeg er færdig med at holde indlægget. Jeg har forsøgt at lave det så let forståeligt og kort som muligt, så vi ikke bruger al tiden på kun at tale om selve syndromet, men også med mulighed for, hvordan projektet er, og hvordan I kan deltage. Og så kan der også være nogle af jer, der har nogle specifikke spørgsmål til PCOS, som vedrører jer selv. Det vil der alt sammen være mulighed for. PCOS. Nu håber jeg, at jeg deler min præsentation. Gør jeg det nu? Skal vi se her. Jeg skal lige se her. Sådan der. Sådan. Polycystisk ovariesyndrom. Hvad er det? Det var sådan, før i tiden, der havde vi sådan en ret bred og uspecifik definering af, hvad polycystisk ovariesyndrom var for en størrelse. Men i 2003, der gik en række udenlandske, internationale, herunder også danske og norske forskere sammen og besluttede, at vi ville definere polycystisk ovariesyndrom ud fra det, vi kalder Rotterdam-kriterierne. Og som I kan se, så indgår der 3 kriterier, eller 3 ting, man skal have for at have polycystisk ovariesyndrom. Et af kriterierne er, at man har menstruationsforstyrrelser, og det typiske måde at have menstruationsforstyrrelser på, det er, at de er sjældne eller manglende.
Derudover indgår, at man har blodprøver eller symptomer på forhøjet eller for meget mandlig hormon, det der hedder testosteron. Og det skal forstås på den måde, at man som led i udredningen ofte får taget nogle blodprøver. Der kan man så måle, at man har for meget testosteron i blodet. Det er også vigtigt at sige, at man har ikke så meget testosteron, så det ligefrem ligger i det mandlige niveau. Typisk er det sådan lige over normalområdet, hvor mænd vil have 5 gange så meget testosteron. Så man er altså ikke ved at blive en mand på den måde, men man har lidt forhøjelse i det mandlige hormon. Så står der symptomer, det er jo for eksempel skægvækst eller kropsbehåring, der hvor mænd plejer at have meget hår. Det har jeg et billede af om lidt. Det sidste kriterie, det er det, som jo afspejler sig i navnet på syndromet polycystiske ovarier, eller det, som vi kender som cyster på æggestokkene. Og det, der er vigtigt at sige om det, det er jo, at det egentlig ikke er rigtige cyster på den måde. Det er egentlig bare, at man har mange umodne ægblærer i sin æggestok. Her kan I se et ultralydbillede, en kvinde, der har fået lavet en ultralydsscanning af sine æggestokke, og der kan I se, at der er sådan en afrundet struktur. I kan se, at der er nogle sorte runde strukturer indeni, og det er faktisk bare umodne ægblærer, og det kalder vi så cyster, fordi ægblærer alt andet lige er lidt svært navn. Og poly betyder jo mange, så egentlig betyder det bare, at man har mange umodne ægblærer under æggestokskapslen. Det er også vigtigt, at I ved, at man egentlig sådan, når man læser blade og læser om PCOS, så bliver PCO og PCOS brugt sådan lidt same. Men egentlig betyder PCO kun, at man har cyster på æggestokkene, og PCOS, at man har selve syndromet. Og eftersom 2 af 3 kriterier blot skal være opfyldt, så er det jo ikke alle, der har PCOS, som også har cyster på æggestokkene. Det er faktisk kun 60-70% eller 60-70%, som der står her. Hvorfor har man PCOS? Der er 2 vigtige ting, der indgår. Det første, det er, at hypofysen, altså styringscentralen oppe i hjernen, der styrer vores kvindelige hormonakse, den er lidt på overarbejde. Den laver lidt for meget af det styringshormon, der hedder LH, eller luteiniserende hormon. Det dannes i hypofysen og går ned og stimulerer på æggestokkene. Og hvis det kører for hurtigt, altså med for meget afgivelse og i for stor mængde, så overstimulerer det æggestokkene en lille smule i retning af at lave specifikt netop for meget mandlig hormon, testosteron. Derudover indgår, at mange har en mindre defekt, ikke en stor defekt, men en mindre defekt i omsætningen af insulin, så man bliver det, der hedder insulinresistent, altså man danner insulin, og man kan godt omsætte insulin, som jo bruges i sukkerstofskiftet, omsætning af sukker i kroppen, men man er ikke så god til det som andre, og det disponerer til diabetes type 2. Derudover så ved vi, at der er en vis arvelighed i syndromet. Man ser det hyppigere i visse familier. Man ved, at der er mange gener, der er involveret. I kender måske blødersygdom. Der er det et gen, der er involveret. Her er det mange gener, der er involveret med forskellig betydning. Og det betyder, at man ikke kan sige, at der er sådan en helt typisk klar arvegang. Men man kan i hvert fald se, at der er nogle familier, hvor det forekommer hyppigere, og typisk er der også flere familiemedlemmer i disse familier, som så har type 2 diabetes. Så ved vi også, at overvægt og inaktivitet forværrer syndromet, og det gør det, fordi overvægt og inaktivitet i sig selv også giver insulinresistens. Og hvis man så har en tendens til insulinresistens i forvejen, jamen så bliver man blive mere angrebet, hvis man så også er overvægtig og inaktiv. Så man kan sige, ved PCOS, så har man født med en tendens til at have syndromet, som så kan forværres af ydre omstændigheder, f.eks. overvægt og inaktivitet. Så på en måde kan man sige, at PCOS er det, vi kalder en funktionel tilstand, altså noget, der kan blive mere eller mindre
alt efter hvordan ydre faktorer påvirker den medfødte tendens. Her har jeg et billede, der siger, hvordan det at have insulinresistens påvirker kroppen i rigtig mange retninger. For det første, hvis man er insulinresistent, så prøver kroppen at kompensere for det med at producere mere insulin, så man får det, der hedder hyperinsulinemi, altså for højt insulinspejl i blodet. Og som jeg fortalte før, så stimulerer det jo æggestokkene til at lave mere testosteron. Og meget testosteron, det kan påvirke ægløsningsmønstret og dermed fertiliteten. Påvirket ægløsning påvirker også menstruationerne, og typisk, som jeg sagde før, mangler menstruationerne fuldstændig, og livmoderslimhinden den bliver ikke afstødt regelmæssigt med menstruation hver måned. Og det kan faktisk også over mange år disponere til, altså give en tendens til, at man får nogle celleforandringer i livmoderslimhinden, hvis det ikke bliver behandlet. Så kvinder, som ikke for eksempel får en hormonspiral og ikke har menstruationer, de kan have en øget tendens til at danne celleforandringer i livmoderslimhinden, og dermed en øget tendens til at danne kraftig slimhinde i livmoderen. Højt testosteron påvirker huden. Kvinders hud er meget, meget følsom for testosteron, selv små afvigelser. Så selv den lille forhøjelse, der kan være i testosteronet ved PCOS, kan give den her tendens til øget behåring på de mandlige steder, skægvækst i ansigtet for eksempel. Derudover, som der står, også uren hud. Til højre billede har vi det med dårlig omsætning af sukker og for højt insulin. Det disponerer til det, vi kalder i vores lægesprog metabolisk syndrom, altså en tilstand, hvor man er i øget risiko for at udvikle hjerte-karsygdom og type 2 diabetes. Så på mange måder kan det at være insulinresistent påvirke både noget specifikt kvindeligt, men også noget almengyldigt, altså at man er i øget risiko for hjerte-karsygdom eller type 2 diabetes. Det, der er vigtigt, hvis det er, man har PCOS, det er selvfølgelig at få det udredt, om det er til stede. Og når man så har PCOS, så er det jo vigtigt at vide præcis, hvad er det egentlig, der er problemet for mig. Der indgår jo både det med huden og risiko for hjerte-karsygdomme, fertilitet og en hel masse andre ting. Og det kan jo være forskelligt fra den enkelte kvinde, hvad det lige præcis er et problem for hende, og hvad hun ønsker at have behandlet. Så derfor så vil man altid, når man kommer til lægen, starte med at få kortlagt sin individuelle syge, det vi kalder sygehistorie. Altså, hvordan har menstruationerne været? Har man ønsket at blive gravid? Altså det vi kalder fertilitet. Hvordan er det gået? Har man kunnet blive gravid? Og hvordan er de graviditeter så gået, hvis man har været gravid? Derudover selvfølgelig fokus på, hvordan hendes vægt er. Hvordan har der været en tendens til at tage på i vægt? Har man forsøgt at tabe sig osv.? Har man hudsymptomer? Og hvordan er det med familien? Det er nok de vigtigste ting, der indgår her. Der kan også være andre ting, der indgår, men det er bare for et lille uddrag af det. Så skal lægen også lave nogle undersøgelser på kvinden. Selvfølgelig kortlægge, hvordan er hendes vægt, og det vi kalder BMI, Body Mass Index, altså hvordan er hendes vægt i forhold til hendes højde. Så er det også, hvordan fedtfordelingen er på kroppen. Sidder fedtet på midten, altså omkring taljen, sidder det på hofterne, eller er det jævnt fordelt? Vi ved, at det fedt, der sidder på midten, altså omkring maven, er det, vi kalder usundt fedt, og kan disponere til en række ting, altså netop type 2 diabetes og hjerte-karsygdomme. Så derfor er det vigtigt, at man faktisk har fokus måske ikke så meget på det at tabe sig generelt, men at taljemålet kommer ned og ligger i normalområdet så godt som muligt. Derudover vil man jo som læge også kunne se, hvordan huden ser ud, for at man kan vurdere, om der er behov for f.eks. laserbehandling til hårfjerning, eller henvisning til hudlæge eller noget andet tilsvarende. Så måler man blodtrykket, og man laver en gynækologisk undersøgelse, kigger på livmoder og æggestokke ved ultralydsscanning, jævnfør det billede, jeg viste tidligere. Hos os i Danmark har vi indført, at man inden man kommer til lægen har fået lavet en række blodprøver, sådan at
Altså hvis man går til almenlæge eller praktiserende læge og har mistanke om PCOS, så udløser det, at man skal have lavet sådan en hormonpakke og en blodprøvepakke for metabolisk syndrom som led i udredningen. Og når så svar foreligger, kan man tage stilling til, om det tyder i retning af PCOS. Det er ikke fordi, at I sådan skal forstå alle de her mange specifikke prøver, der skal tages, men jeg kan sige, at der bliver målt på hormonerne, både styringshormonerne for hypofysen, det der hedder LH og FSH, og det kvindelige hormon østradiol, androgenstatus. Der ligger blandt andet måling af testosteron, 17-hydroxyprogesteron, det er et binært hormon, vi også går ind og måler. Og så screener man for nogle andre hormonsygdomme, som kan ligne PCOS, med det, der hedder TSH, det er for, om der skulle være en stofskifteledelse, og prolaktin er et mælkehormon, man kan have en forstyrrelse i, som også ligner PCOS. Og der skal vi jo udelukke, at kvinden ikke har de specifikke hormonsygdomme. Blodprøverne omkring metabolisk syndrom, det går jo ud på at screene for, altså kortlægge, om der skulle være meget forhøjet kolesterol, og fasteblodsukker og det, der hedder HbA1c, det er noget, vi bruger i Danmark til at screene for, om der skulle være type 2 diabetes. Så det bliver man også undersøgt for i forbindelse med udredningen. Her har vi en skema, som viser, hvordan vi prøver at kortlægge, hvordan kropsbehåringen er. I Danmark i hvert fald, der er det meget almindeligt, at alle får fjernet kropshår. Så vi beder patienterne om hjemmefra at have givet sig selv nogle point på sådan et spørgeskema. Selv sæt 1, 2, 3, 4 ind, på, som I kan se de forskellige steder på kroppen. Fordi så kan man jo ud fra det se, hvor meget hårvækst der er, og så behøver man ikke at gå rundt med ubehandlet hårvækst, inden man kommer til lægen. Hvis det er, at man skal have en henvisning til hårfjerning, vil vi rigtig gerne have, at man eventuelt har taget et billede af det selv, så vi har mulighed for at se, om vi er enige i, hvor kraftig den hårvækst er. Det er jo ligesom et krav for, at man kan henvise til en anden læge til behandling. Hvad for nogle symptomer har man med PCOS? Det hyppigste, det er det, der står her. Påvirket fertilitet. Det er ikke sådan, at man slet ikke kan blive gravid. Det er der lavet mange undersøgelser på, om kvinder med polycystisk ovariesyndrom får lige så mange børn som andre kvinder uden polycystisk ovariesyndrom. Det er der faktisk belæg for, at det gør man. Men det kan godt være mere besværligt selvfølgelig at opnå en graviditet, hvis man har påvirket ægløsning. Og derfor er der, som vi kan se, 7-5 eller 75% af kvinder, der har en eller anden grad af vanskeligheder ved at blive gravide. Så er der selvfølgelig det med øget behåring, hårtab eller akne. Det har jeg allerede omtalt. Menstruationsforstyrrelse, det er jo også rigtig hyppigt, som der også står her, 60%. Overvægt er der rigtig mange, der er helt op til 50%, 50%. Og så cyster på æggestokkene, 60-70%, 60-70%. Hvis man bliver gravid, og det gør man jo heldigvis som alle andre, måske med lidt længere tid, men dog, så er der en hyppigere forekomst af problemer i svangerskabet eller graviditeten. Det, der hedder svangerskabsforgiftning, ses med 3,5 gange øget risiko i forhold til kvinder uden PCOS, og svangerskabsdiabetes ses med en 3 gange øget risiko med PCOS. På lang sigt, og det er jo det, der er vigtigt, også at have med i perspektivet omkring polycystisk ovariesyndrom. Der er noget, der kan give nogle problemer her nu, men det er også et spørgsmål om sygdomsforebyggelse. Og vi ved i hvert fald fra danske undersøgelser, at kvinder med PCOS har en omkring 4 gange øget risiko for at udvikle type 2 diabetes. DM står det for, diabetes mellitus. Og så netop det her med overvæksttendens med fedt, der sidder på midten, forhøjet fedt i blodet, forhøjet blodtryk, risiko for hjerte-kredsløbssygdomme, og selvfølgelig også påvirket livskvalitet og psyke, både som en følge af de her en række af helbredsproblemer, men også faktisk uafhængig af det. Og det mener man på en eller anden måde har noget at gøre med den direkte påvirkning af centralnervesystemet, at kvinder med PCOS faktisk har en tendens til angstproblematik, depressionstendens og den slags psykiske udfordringer. På det her billede har jeg prøvet at sætte ind, hvordan de forskellige behandlingsmuligheder påvirker
forskellige elementer i det at have PCOS. Hvis vi starter med den øverste linje, hvor der står p-piller, jamen så ved vi, at det er en rigtig god behandling faktisk af øget behåring og uren hud. Der kan I se, at pilene går nedad, altså det dæmper symptomerne. Vi ved selvfølgelig også, at p-piller beskytter mod graviditet, så der dæmper det også ægløsningerne. Men det er ikke nogen særlig god behandling, hverken af overvægt eller fedt i blodet, eller altså det, der hedder triglycerider eller kolesterol. Ingen af delene virker det på. Og faktisk har det nogle typer p-piller en lidt ugunstig påvirkning af det, der hedder insulinresistens. Så kan I se, at der er en række andre lægemidler, hvor pilene går i forskellige retninger. Og det vil jeg ikke gå så meget i detaljer med, men netop bare nævne, at det, der er specielt ved vores projekt, Spiomed for Health, det er, at alle de her tre lægemidler, spironolacton, metformin og glitason, indgår i projektet, hvor vi så bruger lægemidlerne i lavere doseringer, sådan at man udnytter effekten, men ikke forhåbentlig får bivirkninger. Nederste linje vil jeg fremhæve, og det indgår også i vores projekt Spiomed for Health. Vi ved, at en livsstilskorrektion, hvis man har plads til forbedring, er den eneste behandling, hvor pilene alle vegne går den rigtige vej. Livsstilskorrektion, altså det vil sige at træne mere, hvis man er inaktiv, og tabe sig, hvis man er overvægtig, det afhjælper insulinresistens, pilen går ned. Og det giver flere ægløsninger, og det dæmper behåring, og det dæmper uren hud i en vis grad. Ikke lige så godt som p-piller, men til en vis grad. Og det er klart, at man taber sig og afhjælper faktisk også ugunstig profil af fedtstoffer i blodet. Så livsstil er suverænt den behandling, altså livsstilskorrektion, suverænt den behandling ved PCOS, der hjælper alt og vest. Men vi ved også, at det er super svært at korrigere sin livsstil. Hvis det var så nemt, så var der jo ikke overvægtige mennesker på kloden, og det er bare super svært, det ved vi godt. Så her til sidst i oversigtsform, PCOS kan ikke kureres, og det er meget variabelt. Vi ved, at det hjælper at korrigere livsstil, hvis der er plads til forbedring, og så er der en række behandlinger, hvis man ikke ønsker at blive gravid. Det er f.eks. p-piller eller hormonspiral. Man kan også bruge spironolacton og metformin. Hvis man gerne vil være gravid, så skal man have hjælp til at stimulere ægløsningerne nogle gange. Man kan også bruge metformin. Og sideløbende med de medicinske behandlinger, kan man få behandlet huden med hårfjerning. Og det er en god idé, at man først starter det, samtidig med at man har startet medicinske behandling op. Her til sidst vil jeg så lige fortælle lidt om ganske kort, hvad vores Spiomed-studie går ud på, Spiomed for Health. Vi undersøger den her nye behandling af polycystisk ovariesyndrom, hvor der indgår spironolacton, pioglitazon og metformin, men i lavere doser og i kombinationer, så man udnytter den gode effekt af præparaterne hver for sig og får dem til at arbejde sammen. Det er et stort europæisk forskningsprojekt, hvor vi har fokus på kvinder under 24 år, og vi er også nødt til at prøve at have en nogenlunde homogen, altså kan man sige ensartet population, ensartet forskningsgruppe af patienter. Derfor har vi i projektet, at man skal være lettere end BMI 35 eller 35, typisk maksvægt omkring godt 100 kg. Og så skal man have symptomer på PCOS med menstruationsforstyrrelser, og vi skal også kunne se det i huden, og så selvfølgelig nogle blodprøver, der bliver taget i forbindelse med undersøgelser, man kan være med i projektet, og der indgår selvfølgelig også testosteron. Hvis der I vil læse mere om projektet, så har jeg skrevet her øverst oppe, der kan I se, der står spiomedforhealth.eu, og så kommer I ind på hjemmesiden. Og hvis I scroller ind på hjemmesiden, så er der faktisk et sted her, Country of Origin. Der kan I så vælge Danmark eller Norge, og så skal vi lige vide, at I er under 24 år, og I accepterer, at vi skriver til jer. Og så hvis man klikker der, så kan man simpelthen bare sende sin e-mailadresse ind, som der står, og så kan vi skrive sammen med jer og se, om vi kan være med i projektet. Her har vi også QR-koden, og til venstre i billedet, der har vi den til, hvis man vil være med og kommer fra Danmark, og til højre i billedet, hvis man vil være med
og kommer fra Norge. Og det var egentlig, hvad jeg vil sige om projektet. Tak. Tusen takk for denne fine presentasjonen du har nå forklart oss. I tillegg så vil jeg, hvis dersom våre lyttere har noen spørsmål til Pernille, så kan dette gjøres da i chatten. Nå skal vi gå over til den andre delen av panelet, der vi skal snakke litt om PCOS og hva jeg kan gjøre. Og vi har da, i denne delen vil vi også ha Pernille og Camille Palm, men vi skal også ha Regine Vinnesvig Andersen. Og Regine Vinnesvig Andersen, hun 29 år, hun da grunnlegger av PCOS Norge, som en støtteorganisasjon for pasienter med PCOS. Hun gift, har 3 barn og arbeider som rådgiver på skole. Hun var 17 år da hun fikk diagnosen, og fikk beskjed at hun aldri kom til å bli gravid, og at hun måtte gå ned i vekt eller tape seg. Hun har siden da levd mange år i skam og ensomhet, til at hun fant ut at hun ville ta saken i sine egne hender og fronte saken. Hun har vært mye i media for å fjerne skam og tabu. Så da vil jeg i første omgang spørre deg, Regine, kan du fortelle din bakgrunn om pasient som PCOS, og hva har motivert deg til å etablere PCOS Norge? Ja, nå har du egentlig sagt litt om det da, men som du sier, jeg var 17 år gammel, hadde mange symptomer som indikerte PCOS, og på den tiden så hadde jeg en turnuslege. Og mamma ble med meg på en time der, og hun sa at dette ser ut som PCOS, dere bør gå til gynekolog. Og vi gadd ikke vente på å stå i helsekø, så vi gikk privat, og da ble det jo konstatert at jeg hadde det da. Da fikk jeg en brosjyre i hånden. Les litt grann, her står det litt om PCOS. Du kommer nok sikkert ikke til å bli gravid, og du nødt til å gå ned i vekt. Og det var det. Det var ingen ytterligere screening, det var ingen form for oppfølging. Jeg var helt overlatt til meg selv, på en måte. Og siden den gang, som du var inne på, jeg skammet meg sånn. Jeg følte meg så ensom. Og jeg synes det var så ekkelt å ha PCOS, som ingen for øvrig visste hva var, eller vet hva er. Men i 2019 så bestemte jeg meg for at nei, dette gidder jeg ikke. Nå må jeg ta saken i egne hender. Nå vil jeg bare belyse dette her. Hva er det? Hva gjør det med deg? Og så videre. Så da brukte jeg min Instagram-konto egentlig, på det meste. Snakket veldig åpent om det til alle, i alle situasjoner. Og så begynte jeg å fronte saken i media. Så tenkte jeg også at, ok, vi har ingen organisasjon for det i Norge. Det bør vi ha. Så da kontaktet jeg Esther Vanki, som veldig kjent på feltet her i Norge, og spurte liksom, ja, hva tenker du? Kunne du tenkt deg å vært en sånn, litt sånn i bakhånd, kvalitetssikre det vi gjør? Det vil hun. Vi har et tett samarbeid med hun. Vi gikk sammen 3 stykk, 4 med meg, og så danner vi PCOS Norge i 2021. Så siden den gang har jeg vært styreleder. Jeg er ikke det nå. Og vi har lyst til, eller det jeg hadde lyst til, og vi har lyst til, det å danne et fellesskap, men også gjøre informasjon lett tilgjengelig. For det har det ikke vært frem til nå. Ja, så det liksom den korte versjonen på det. Ja, flott. Og det jeg tenker også, altså, dersom jeg tenker hvis for deg, Regine, da, som har PCOS, og det kanskje deltakere eller lyttere som har PCOS, eller kanskje det foreldre, eller at de måske, eller kanskje lurer litt mer om tilstanden. Hva synes du de skal gjøre hvis de får det?
hvis de er litt usikre på det? Ja, aller først synes jeg det er viktig å vite hva PCOS faktisk er. Fordi at det er en sånn misoppfatning om at PCOS er et fertilitetsproblem. Det er det ikke. Det er så mye mer komplekst enn det. Men hvis man mistenker at man har det selv, eller en venninne eller sånn, så vil jeg anbefale å faktisk ta en sjekk, eller oppmuntre den du kjenner til å ta en sjekk, en utredning. Og så anbefaler jeg at når, eller hvis man får diagnosen, at man tar litt eierskap til den, at du på en måte setter deg inn i hva det er, les gjerne forskning, prøv å finne informasjon. Og så anbefaler jeg også å ha noen å være åpen med det om. Om det er en venn, eller lege, eller familie, at det er noen. Fordi, i hvert fall for meg, opplevdes det veldig ensomt. Og etter jeg har snakket åpent om det, og har funnet et fellesskap også, så er det mye lettere. Man kan dele erfaringer og støtte hverandre. Og man kan også finne et fellesskap med like personer, sånn som vi i PCOS Norge gjør nå. Ja. Så vil jeg også anbefale å ta symptomene på alvor. For det er sånn som du sa, Pernille, det er mange helserisikoer knyttet til PCOS. Og det må man ta på alvor. Og det sier jeg ikke for å skremme noen, men det er faktisk, det er sånn det er harde fakta. Og så var du også inne på det, Pernille, dette med spesialisthelsetjenesten. Hvis man har behov for oppfølging, enten det er psykolog, endokrinolog, ernæringsfysiolog, hudlege, den helhetlige helsen er viktig. Og det synes jeg er litt viktig at vi snakker om. Ja. For altså det å leve med PCOS, det kan være krevende. Og det påvirker alle aspekter i livet, så det er viktig at vi anerkjenner det da. Og som mor eller foreldre til en med PCOS, så synes jeg det er veldig viktig at man har innsikt, kunnskap og forståelse for hvordan det rammer den som har PCOS. For som sagt, det kan være ensomt, det kan være tabu, og det kan være veldig krevende med alle disse symptomene som herjer. Så det er min største oppfordring til noen som kjenner noen med PCOS. Ja, virkelig. Mamma var jo med meg, for eksempel. Og det var enormt viktig at jeg hadde noen i den fasen der også. Ja, så jeg mener at pårørende også bør oppsøke informasjon. Og her i Norge nå, så er jo PCOS Norge et godt eksempel på hvordan de kan gjøre det. For sånn var det ikke når jeg var 17 år for 12 år siden. Da hadde vi ingenting sånt. Så der er vi kommet bitte litt lenger. Ja, flott. Så tenkte jeg ville spørre Pernille eller Camilla om dersom det blir litt medisinske da, hva skal man gjøre hvis man er usikker på om man har PCOS? Vil du svare på den, Camilla? Det kan jeg godt. Jamen, hvis man er usikker på, om man har PCOS, så synes jeg, at man skal gå til sin egen læge og tage en snak med dem. Eventuelt få taget nogle blodprøver. Og hvis egen læge så tænker, at der er tale om PCOS, så henvis videre til en privat praktiserende gynekolog eller på sygehuset. Sådan foregår det i hvert fald i Danmark. Og så i presentasjonen så tas det mye om livsstil og endring av livsstil for å bedre helbredet ved PCOS. Ja. Det er en avgjørende faktor om man ønsker å være en del av prosjektet. Altså det, som er fint ved projektet, det er jo præcis, at vi har netop fokus på den der helhedstilgang. Så der indgår også i projektet, at man taler med behandlerne, projektsygeplejerske og læge om sin egen individuelle situation, og hvordan man så kan gå ind og forbedre
på nogle fronter. Og det er vigtigt også, at når vi snakker forbedring af livsstil, så taler vi om forbedring. Vi taler ikke om, at vi har et eller andet idealmål. Fordi mange gange, når vi taler om forbedring af livsstil, så er det sådan helt utopisk, altså helt uopnåelige mål, man måske forestiller sig. Og der er det vigtigt at sige, at små forbedringer har stor betydning i PCOS. Så bare det at øge sin daglige aktivitet en lille smule, kan faktisk have virkelig god effekt. Og tilsvarende også med vægttab. En lille forbedring på måske 5 eller 10% af udgangspunktet, hvis man for eksempel vejer 90 kilo, og man bare taber 5 kilo, så har det faktisk en effekt på, hvordan insulinresistens er i kroppen, og hvordan det så påvirker hormonerne. Så det er vigtigt at på en eller anden måde at have nogle acceptable mål, og i samarbejde med behandlere faktisk få afdramatiseret lidt det her med forbedring af livsstil. For jeg tror, mange med PCOS har prøvet forbedringer og prøvet på at blive bedre mange gange, og så fordi det har været helt uopnåelige mål, så har man givet op og tænkt, det kan også være lige meget, og så slet ikke gøre noget. Det er vigtigt at bare gøre lidt og have fokus på, at hver forbedring betyder noget, og på en eller anden måde opnå en positiv tilgang, så man ikke hele tiden skal skamme sig og straffe sig selv over, at man ikke når nogle mål, som man gerne ville, men faktisk rose sig selv for, at man laver nogle forbedringer. Og det er sådan helt generelt, det er jo ikke unikt egentlig for PCOS, det gælder jo egentlig alle mennesker, som er overvægtige eller inaktive, men særligt ved PCOS har det jo så stor betydning, fordi det påvirker kroppens omsætning af hormoner og risikofaktorer i særskilt positiv retning, altså særlig vigtigt. Så derfor så er der i projektet faktisk, at vi har et program, hvor projektsygeplejerskerne taler med deltagerne om de her ting, og prøver at få en positiv tilgang til det, i stedet for sådan en negativ, nedslående tilgang til det, kan vi sige. Det var et langt svar. Jeg kan jo tilføje her, at vi har haft flere deltagere, der ved blodprøverne har fået målt et forhøjet kolesteroltal, og det er de faktisk blevet rigtig kede af. Og de har øget deres daglige aktivitet en lille bitte smule, og deres kolesteroltal er faktisk blevet helt normale på det. Og det er jo virkelig noget, der øger motivationen til at blive ved med at øge aktivitetsniveauet bare en lille smule. Så små skridt betyder noget. Det er sådan set det, der er hele pointen her. Ja. At få en positiv tilgang til det. Det ved jeg ikke, hvad du siger til, Regine. Så det jeg egentlig lurer lidt på, i forhold til andre projekter, altså andre som har været, hvad er forskellen på denne her Spiomet for Health behandlingen i forhold til den tidligere? Hvad er det nogle bedringer for patienterne? Er det noget som det der er unikt for det her projekt, det er egentlig ikke så meget det vi gør, men det at vi har det med som en del af projektet, at på lige fod med der indgår et test af medicin, så indgår der også et program for, hvordan vi kan hjælpe den enkelte deltager til forbedringer. Og det er jo unikt på den måde, at det begge dele indgår, men det er noget, vi godt vidste i forvejen, men det er det at gøre det på en ny måde, en mere struktureret måde. Det er det, der er unikt i det her projekt, synes jeg. Okay. Og er der nogle eventuelle bivirkninger, som deltagerne er beskyttet mod, hvis de deltager? Nu er projektet i gangværende, og vi håber jo også, at nogle af jer, der måske kunne tænke jer at være med her og lytter med her, vi prøver at gå ind og undersøge og måske spørge, om vi kan være med, hvis det er. Men ellers så er det det at sige, at jeg sidder jo med som national koordinator, det vil sige, at jeg er sådan den ledende forsker i Danmark, og dermed får jeg jo hele tiden informationer om det samlede projekt. Der er jo mange europæiske lande med, og vi samler
løbende informationer, hvad der også sker i de andre lande. Og indtil videre har der ikke været nogen som helst negative bivirkninger. Altså, der sker jo altid små forandringer, men vi har ikke kunnet se noget som helst farligt eller alarmerende på nogen måde. Og det er egentlig bare det, jeg kan sige indtil nu. Sådan et stort forskningsprojekt er underlagt mange, kan man sige, kontrolforanstaltninger. Så det er et meget klassisk og fint og ordentligt studie, synes jeg, hvor der bliver holdt øje med tingene, og vi bliver kigget efter, at vi laver vores forskning ordentligt, og det er sikkert osv. Og det er vi også underlagt, og der har som sagt ikke været noget indtil videre overhovedet. Nå har vi fått nogle spørgsmål fra deltagerne. Ja. Kanskje Camilla kan svare på det. Det er Spiromet-behandlingen. Tar det og påvirker det kvinders måte å bli gravid? Kan det bli vanskeligere å bli gravid? Sværere å bli gravid med å starte denne behandlingen? Det du spørger om, det er, at hvis du får den her Spiromet-behandling, og du så bliver gravid, ja, hvad man så gør? Gjør det sværere å bli gravid hvis du starter med denne her behandlingen? Kan man bli gravid mens man... Nej. Nogle af de præparater, der bliver brugt i Spiromet, dem må man ikke tage, når man er i en tidlig graviditet. Så derfor tester vi ved hvert besøg, om deltageren skulle være gravid, inden vi giver ny medicin. Og hvis deltageren skulle blive gravid, så skal man stoppe medicinen med det samme, for vi ved ikke, hvad den her medicin vil kunne gøre ved et foster. Okay. Men det er vigtigt at sige, det er jo selve forskningsprojektet. Altså mens man er ved, så må man ikke være gravid af sikkerhedsårsager. Men på den lange bane har det ikke nogen negativ påvirkning af evnen til at blive gravid. Og faktisk tester vi specifikt som det vi kalder hovedparametre, altså den vigtigste måling, det er at man får flere ægløsninger. Så og det måler vi ved, at deltagerne skal aflevere nogle spytprøver. Så vi håber jo netop, at medicinen, modsætning p-piller, som jo er den behandling, der bruges rigtig meget, at det er en ny type medicin, der bare hjælper til at få flere ægløsninger og har en positiv virkning på hormonbalancen. Men af forskningsmæssige årsager må man så ikke blive gravid, lige mens man er i projektet, men som sagt ikke nogen blivende påvirkning. Okay, tak. Nå ser jeg at tiden begynner å gå litt forbi oss, men det er noen spørsmål som hadde vært fint, men det kan kanskje en annen gang få svar på. Så i forhold til noen avsluttende bemerkninger, Regina, har du noe spesielt du vil avslutte med å si i dette panelet? Ja, det blir ofte trukket fram dette her med overvekt og at man må ned i vekt og sånn med PCOS. Og jeg er helt enig at det kan lindre mange symptomer og at det er veldig viktig i forhold til alt dette dere har fortalt nå. Men jeg vil også understreke at det er så mye annet man kan gjøre også, og ikke minst verktøyene til å klare det. Kosthold, særlig et blodsukkervennlig kosthold. Søvn, hvor viktig det er. Jeg kunne sagt mye mer om dette her, men jeg må bare gjøre meg kort nå. Stressmestring, og trene, som dere var inne på også, kjempeviktig. Medisinsk oppfølging, jevnlig. Og så vil jeg bare si også at dette med PCOS er ingen quick fix. Og man må finne en balanse mellom å lindre symptomer og å kunne leve på en måte som er bærekraftig i lengden. Det er noe av det viktigste jeg vil formidle. Og dette med vektoppgang er bare et symptom ved PCOS, det er ikke grunnen, sånn som mange også tror. Så det må jeg bare si. Tusen takk, flott. Takk. Hva med deg, Pernille? Har du noen avsluttende bemerkninger å si om? Nej, men jeg synes Regine sagde det super fint. Det er jo svært på så kort tid at sige noget, der gælder alle, men jeg synes, du sagde det så fint, Regine.
Og det er jo præcis den tilgang, som vi også har i PCOS for Health, eller Spiromet for Health-projektet om PCOS. At vi prøver ligesom at have fokus på mange parametre, ikke kun på nogle få, for at hjælpe bedst muligt. Og hvad med dig, Camilla? Nej, jeg synes også, det var rigtig fint, som Regine siger det, og jeg håber jo bare, at det her projekt er med til at åbne for endnu mere forskning om PCOS, både til de unge kvinder, men også, hvad sker der, når kvinderne så bliver gravide, og senere med barnet, ikke også? Så det håber jeg da åbner en helt ny verden. Ja, takk. Til slutt så vil jeg takke dere deltagere, Pernille, Regine og Camilla, for dere har hatt anledningen til å delta på dette seminaret i dag. Det setter jeg stor pris på. Og jeg vil takke deg, Regine, for du har vært så åpen om din tilstand, og Pernille og Camilla som har givet oss en dypere forståelse av hvordan det er å ha PCOS, og om prosjektet Spiromet for Health. Og jeg ønsker å takke også dere deltagere, lyttere som er online. Og så vil jeg takke også Sambala for å gi meg muligheten for å være en del av dette seminaret. So I will thank you, Sambala, with Bianca and Anna for helping me with organizing this webinar. Og jeg vil også takke EUs Horizon 2020 forskning- og innovasjonsprogram for å ha finansiert prosjektet Spiromet for Health. Og thank you EUs Horizon 2020 Research and Innovation Program for funding our project and making it possible. Så dersom dere lyttere, deltagere ønsker å delta i dette prosjektet eller ønsker å vite mer om det, så kan dere gå på hjemmesiden på spirometforhealth.eu, eller som viste denne QR-koden, der du kan logge deg inn på den danske eller norske. Takk for den. Hei, hei. Ha det godt. Hej, hej. Hej, hej.